Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag er det 10 subs special, fordi det er fucking vildt. 10 subs, tusind tak. Mig og Fabian, vi er så taknemmelige for vores 10 subscribers. Hvad synes du? Ja, det er fint. Det er fucking crazy, mand. Altså, dobbelt A, vi er tilbage, altså. For satan. Vi skal ned af med at fejre det. Købe noget champagne eller sådan noget. Og riskiks. Jo, det er sket nu. Vi er i Rema. Vi er i fucking Rema. What? Der er mange mennesker. Har du filmet Jeg har champagne, mand. Kan I se det, gutter? Champagne. Hvad, skulle jeg filme nu, eller hvad? Har du ikke filmet det? 10 subs. Altså, fuck, det er vildt. Altså, ja. Det er fucking vanvittigt. Tusind tak for 10 subscribers. Jeg tror faktisk, det er 11 nu. Thank you very much. Oh. It means a lot to all of us. I want to give a little thank you to all the people that have been here today to celebrate. We are like yes, 4 people here. This guy is Mickey. This is Jeg er Tørsten. han hedder bare Mickey, og så Bissen, og så er jeg Nørsen. Hvad griner du af? Griner ikke? Nej. Fucking Hubert, mand. Tak til Bjarne. Jeg lavede en film, så filmer jeg med dig, så tror jeg, det er dig. Okay. Det er mig, der gør det nu. Tillykke til mine gode venner, Bissen og Nossen, for de 10k. Det er kun 10 subs. Det er det samme. Tillykke til mine gode venner, Bissen og Nørsen. Tillykke til mine gode venner, Bissen og Nossen. Tillykke til mine gode venner, Bissen og Nørsen. Tillykke med 10 subscribers. Bissen og Madsen. Tusind tak, fordi I så med. Det her, det er så outroen. 10 subs. 10 subs. Felix. Nej, Tørsten. Tørsten. Ja, og vi er på vej hjem. Felix. Eller nej, Tørsten og Bissen. Så ja, hej hej.